For 15. gang skal vi nu uddele en biblioteks- eller litteraturpris sammen med Berlingske og Litteratursiden. Vi praler lidt med, at, og det er jo rigtigt, at det er den største litteraturpris på 100.000. Men vi er måske særlig glade for, at dem, der er dommer over det her, det er læserne. Og de kommer jo også på biblioteket. Så vi har nogle gode evaluatorer, nemlig alle dem, der læser. Vi skal have nogen til at fortælle os, eller motivere, hvorfor at den her pris går lige netop til prisvinderen. Og i år har vi bedt Berlingske kulturredaktør Anne-Sophie Hermansen om at gøre det. Og det er altid en fornøjelse, altid spændende med de her motivationstaler. Så Anne-Sophie, vil du ikke komme herop og give vores litteraturpris et par ord med? Tak for ordet. Jeg er glad for at stå her i Herning Kongresscenter, og ikke som for halvanden time siden ude ved Messecenteret. Der er ret tomt, kan jeg hilse at sige. Jeg fik heldigvis et lift af en venlig mand, særligt da han så, at jeg var i højhæle. Så det har genetableret lidt af min tro på menneskeheden at komme her til Herning. Nå, dansk litteratur lever jo og har det rigtig godt i de her år. I hvert fald så udgives der fantastiske romaner om alt fra indavl til islam, sex, kosmisk hærværk, sygdom, onde mødre, velfærdssamfund. At nominere kun 10 forfattere har derfor ikke været nogen nem øvelse. Læserne, de har imidlertid ikke været så meget i tvivl, som vi var. De har ikke haft så store problemer som den gruppe, jeg var en del af, som skulle ellers nominere de her 10 forfattere. For vi sad i det sene efterår en række mennesker, og vi diskuterede virkelig, virkelig mange navne. Der var højt humør, stort engagement, smørbrødsbord og lidt øl. Måske smittede det også lidt af på engagementet. Men som sagt, læserne har ikke været lige så meget i tvivl, som vi var. Fordi den forfatter, der i år modtager læsernes bogpris, det er en forfatter, der minder os om noget helt grundlæggende, når det kommer til litteratur, nemlig hvorfor litteratur er vigtig. Og hvorfor litteraturen også gennem mange århundreder er blevet anset for at være farlig. Det er den, fordi ord kan være magtfulde. Ord kan udfordre dogmer, systemer, religioner, tankesæt. Ord kan få mennesker til at ændre deres liv, deres tanker, dem de elsker endda, den måde de lever og det de lever efter. Derfor er mange forfattere også gennem tiden blevet jaget på flugt. Deres ord er blevet censureret, og deres bøger er fra tid til anden blevet brændt. Hvis I tænker på The Handmaid's Tale, som har været en kæmpe succes på Netflix, eller Tjenerindens Fortælling, som den oprindeligt hedder fra Margaret Atwoods hånd, så er der ikke nogen forfattere i det dystopiske fremtidssamfund. Videnskabsmænd, forfattere og fritænkere, de er skræmt væk. Sådan er det også i Platons staten. Man kan jo ikke bygge en stat på vanvid. Derfor er der ikke nogen kunstnere. Ud med forfatterne. Cervantes, han lod jo Don Quixote forlæse sig på ridderromaner og ride ud i verden og kæmpe mod vindmøller. Og for Flaubert's Madame Bovary, der endte det galt. Hun havde jo læst alt for mange romantiske fortællinger. Litteraturen kan vildlede os, men litteraturen kan også, og det her det er væsentligt, litteraturen kan også vejlede os. Til alle tider har despoter derfor og forskellige andre derangerede typer gennem historien, de har erklæret litteraturen krig, fordi de vidste, at ord kan være eksplosive og medføre revolutioner.
Ord kan føre en på afveje og vildveje, men ord kan også føre en på netop rette vej. For eksempel ud af religiøs undertrykkelse. Den forfatter, der i år modtager læsernes bogpris, det er en lille dame med stor betydning. Hun har skrevet en roman med livet som indsats, og hun har skrevet den for at forbedre livet for kommende generationer af kvinder og piger. Som hun selv har sagt i flere interviews, jeg har skrevet en roman, der kalder til kamp. Til kamp for en verden med lige rettigheder og frihed for religiøs fanatisme. Romanen er blevet kaldt for et nyt vigtigt kapitel i dansk litteraturhistorie. Den er også blevet betegnet som årets vigtigste bog, og som et opråb til dem, der mener, at integrationsproblemer kan løses med lidt mere inklusion i folkeskolen. De fleste af jer her i aften har nok gættet, at prisen om lidt går til en kvinde, der har skrevet en overvejende, delvis, får vi se, selvbiografisk roman om en pige, der vokser op som uønsket, fordi hun netop er pige og ikke er en dreng. En del af handlingen er hensat til det krigshærgede Irak i slutningen af 80'erne, og her udsættes vores hovedperson for systematiske fysiske, psykiske og følelsesmæssige overgreb. Som kun 5-årig voldtages hun af sin onkel. Det er en overgreb, der ikke sanktioneres, fordi det overrasker faktisk ikke nogen. Det er nemlig helt normalt i en kultur, hvor piger og kvinder anses for at være uværdige, og hvor mænd og drenge overvejende har lov til at behandle dem, som de vil, og det gør de så. Kvinder, der for eksempel ikke bløder på bryllupsnatten, de bliver til tider slået ihjel. Hustruer bliver udsat for vold og voldtægt, og voldshandlinger legitimeres med Koran-citater som: jeres kvinder er pløjejord for jer, så gå til jeres pløjejord, som I vil. Romanens navn er taget fra de kvinder, der gør dem i stand, ingen andre vil berøre. Det er de urene lig. Kvinder, der er blevet postuleret utro og derefter slået ihjel, fordi de vanærer familien. Pigens mormor er en såkaldt dødevasker. Og den uønskede pige får således ind med bedstemormælken, at kvindelivet er udsat, og at det kan ende meget pludseligt og med stor brutalitet. Med dødevaskeren har Sara Omar leveret et knusende angreb på den bogstavtro, læsning af Koranen og på en syg maskulinitetskultur. Side for side afdækker romanen, hvad der foregår, når religion trumfer ligestilling, frihedsrettigheder, menneskerettigheder. Og selv har hun mange gange understreget, at det her det ikke kun foregår i muslimske lande. Det kan også ske i Danmark. Her har, har Dødevaskeren været den suverænt vigtigste bog i 2017. Sara Omar har debatteret med et brag, og man kan kun håbe, at hendes kampråb vil fortsætte længe nu. Og fortsatte længe nu også med at være dagsordenssættende, ligesom Yahya Hassans digte fra 2013 også har været det i mange år. Begge har de vist, at væsentlige kampe, de udkæmpes med pennen som våben. Og at litteratur kan have en styrke, der kan ændre verden. Det er derfor, litteratur er så vigtigt. Og det er det, Dødevaskeren og Sara Omar minder os om. Og det er derfor, ord også kan være farlige for dem, der ønsker en anden dagsorden. Sara Omar har selv udtalt, det har været svært at nedfælde mine ord, fordi jeg skriver på traumer. Men kære Sara Omar, du er her. Skønt ser du ud. Du modige kvinde. Du skal have tak og anerkendelse, fordi du har gjort det. Fra mit hjerte, for jeg har jo selv læst din bog, og jeg var meget, meget imponeret. Så glæder det mig, og jeg synes, det er meget, meget velfortjent, at læsernes bogpris netop går til dig i år for at have skrevet Dødevaskeren. Lad os give Sara Omar en hånd. Vil du ikke komme herop?
kan tro, det tager det hele. Og der er diplom og alt muligt. Åh, det er meget rørende. Hvad siger du? Der er virkelig tale om en lille dame med stor betydning her. Altså, du ryster helt. Jeg er faktisk også berørt. Og det er meget, meget velfortjent. Men jeg vil give ordet til dig nu. Tak skal du have. Jeg ved ikke, om vi kunne få... Jeg tænkte faktisk på det samme, da jeg skulle tale. Det ved jeg ikke. Det er lige før, jeg siger, at man skal have en mand her. Men det gider vi ikke, vel? Måske er det her noget. Nej. Prøv at se, men du bare satte den lidt ned. Sådan, så har hun gør selv. Du har prøvet det før. Ja. Sådan. Er vi klar? Tusind tak. Tusind tak for ordene. Jeg har ikke ord for at takke, hvor meget det her det betyder for mig. Men jeg har prøvet at skrive en tale. Så her kommer den. Et hvert stjernedrøs, der falder på denne roman, Dødvaskeren, vil jeg dedikere til de børn, piger og kvinder, som er derude, hvor snæversyndede mænd fra konservative afkroge har formørket deres liv med ondskab. Den anerkendelse, som Dødvaskeren hidtil har høstet, hver evig eneste dedikerer jeg til mine medsøstre, som befinder sig i mørket derude, og kæmper i stilhed. I er min kamp. I mine tårer. I er i min kamp. I mine tårer. Og i hvert evigt eneste hjertebanken. Da min roman udkom, sagde jeg, at det var et kampskrift. Det står jeg ved. Jeg står her og vil sende en hilsen til de mænd, som tillader sig selv at ødelægge kvinder og pigers liv, ved enten at bruge religionen eller hans såkaldte ære som undskyldning for at krænke hende. Til de mænd har jeg at sige dette. Jeg står her i dag, og jeg bliver ved med at stå her, indtil vi har ændret jeres menneskesyn og jeres tyranni. I får kamp til stregen. Det er ikke længere en stille og rolig kamp. Se jer omkring. Kvinder har rejst sig. Vi bliver flere og flere. Og denne bevægelse, som er påbegyndt, vil stomme frem og blæse jer omkuld til en ny selvforståelse. Denne torden, der kommer, vil engang for alle stoppe jer. Stoppe jeres brutale hænder. Stoppe jeres voldtægter. Stoppe jeres psykiske og fysiske vold. Stoppe jeres løgne og manipulation. Stop af jeres undertrykkelse. Jorden vil skælve under jer så voldsomt af vores fremmarsch, at selveste Gud, Allah, eller de såkaldte hellige ord, som konstant ryger i fortolkningsfabrikken, ikke vil kunne redde jer. Det, der er født her i vores samtid, den er frø af håb og mod. Det er vores revolution. Den vil vokse fra jorden og spire og sprede sig som et ekko, der vil hele vores sår og styrke os. Vi vil sparke dørene til jeres alt ødelæggende overbevisninger i stykker og åbne vinduerne til verden udenfor. Den verden, hvor vi selv bestemmer, hvem vi vil elske,
og elskes af. Hvor vi selv finder vores udkårne i kærligheden. Hvor vi danner os og uddanner os som frie kvinder. Som store tænkere. Hvor vi gør krav på de rettigheder, som vi er født med. Vi vil rive murene ned, så vi kan se den åbne himmel. Så vi kan udvikle os som mennesker. Og vi vil søge frisind som frie individer. Vi vil nægte at leve i jeres patriarkalske og paternalistiske fængsler, der tvinger mennesket til at stå stille og skabe tilbagestående samfund med borgere, der går rundt med bind for øjnene. Samfund, der bliver syge og fattigere på viden. Samfund, der lukker sig inde om sig selv og lukker verden og dens mangfoldighed ude. Vi har rejst os for at kæmpe en kamp. Vi skal og vil vinde. For tiden er inde, hvor mennesker uanset køn, etnicitet, religion eller seksuel overbevisning skal have lige rettigheder. Retten til at bevæge sig og flytte sig. Retten til at søge, til at drømme, at udforske, at finde og at udvikle. Det er den kamp, jeg står for. Det er derfor, jeg står her foran jer i dag. Det er derfor, jeg skrev dødvaskeren. Det er derfor, jeg bryder tavsheden. Det er derfor, og kun derfor, ilden i mig. Ilden lever i mig. Jeg vil gøre en forskel i denne verden for mine medmennesker, mens jeg lever. Dette er ikke kun en drøm, og jeg kan love jer for, at jeg endnu ikke har sat det sidste punktum. Dette er mit kald, og jeg agter at leve op til mit ansvar og mine ord. Jeg vil af hele mit hjerte takke alle de kære læsere, som har stemt på dødvaskeren. Jeg er inderligt beæret over, at I har givet jer tid til at læse bogen. Jeg ville ikke have stået her uden jeres støtte og opbakning. Og tak til Berlinske og Danmarks Biblioteksforening for at give læserne en stemme. Tak for ordet.